Men det vil du gerne, vil du ikke? To hamburger, please. Skal vi tage dem her? Ja. Tror du lige, vi skal finde skamlen herhenne? To cheeseburger. Tror du ikke, vi skal bruge den der? Ja, to cheeseburger, please. Ja. Kan du bare stå der uden at falde ned? Ja, gør det. Mm, så skal du bare holde den her. Og så hiver du ned. Alle mullerne. Er den ikke flot? Vi gør chokoladesauce på. Så skal vi her ned, og så skal du mase alt hvad du kan. Så skal du trykke ned her. Alt hvad du kan. Ikke mere. Vil du have noget andet på os? Ja, det der chokolade. Chokoladeklapper. Vil du have lidt af dem på? Ja. Du er højt op nu. Skal vi ikke lige gøre sådan her? Hvis du så kører den her vej. Så. Wow. Skal vi hælde dem ud over? Lidt. Du siger stop. Stop. Vil du have sådan en ting? Så du kan spise isen også. Ja. Morfar skal også spise. Du må gerne. Vil du have den her ned til morfar så? Ja. Så. Jeg har to skæg. Godt.